Luk kilen. Og mere. Ja. En klar. En klar. Skal undgå at smide ammunitionen, Lauritsen. To klar. To klar. Alle klar. Alfa Charlie 5, det er 0-1. Stop gælder det 1-1. 1-2. Klar. 4. Dobbeltskud! Skud kommer! Skud gået ind. Granat i skål! Nu går 2. Der skal rette! Ret! Nu går alle. Ret den god! Sådan! Lad den i skål! Forvid! Lad! Luk kilen! Kild fri! Skud! Skud kommer! Granat i skål! Der skal rette! Ret! Ret den god! Sådan! Ladning i skål! Forvid! Lad! Luk kilen! Kild fri! Skud! Skud kommer! Sidste skud! Granat i skål! Hvorfor kom der 2 fingre ud der? Granat i skål! Ret! Ret den god! Sådan! Ladning i skål! Forvid! Lad! Luk kilen! Kild fri! Skud! Skud kommer! 6 skud gået, 1-1. Skift stilling! Nok her! Overfred! Varme, pas på. Der var vi hurtigst, uden tvivl.